I denne her video, den fjerde video, som jeg har lavet til Instagram strikketv, hashtag Instagram strikketv, brug det hashtag, hvis du også selv laver strikketv. Nå, tilbage. Den her video her, den kommer til at handle om to måder, som du kan bruge strikkemarkører på. Og så vil jeg også samtidig med vise, hvordan jeg bruger omgangstæller. Der vil jeg også vise to forskellige, nemlig en digital omgangstæller og så en strikkefisk. Så allerførst så vil jeg starte med markørerne her. Jeg har en markør i hver af mine sidesøm. Jeg strikker en bluse, og jeg har nogle udtagninger, jeg laver i min sidesøm. Og denne her, det er min omgangsmarkør. Den er markant anderledes. Og det her, det er jo så den anden sidesøm. Det var den første måde at bruge markør på. Den anden måde at bruge en markør på, det kan være, nu er jeg ved at nå så langt rundt, at jeg har rigtig mange masker på omgangen. Og så kunne jeg jo for eksempel sætte den lige her, hvor jeg har taget ud sidst. I kan se, at jeg har en udtagning her. Så sætter jeg, og det er sådan en åben en her, så sætter jeg den ind her i mit strikketøj. Jeg synes, de her åbne, de er bedst at bruge på den her måde, hvor de andre markører her, de er bedre heroppe på pinden. Og nu kan jeg jo så strikke hele dagen i dag. Og det kan jeg jo så ikke, men alt det, jeg strikker i dag. Så i morgen, så vil jeg sætte en ny markør, og så vil jeg se, hvor meget fik jeg faktisk strikket i går. For nogle gange føler jeg, at man får slet ikke strikket noget, og så har man alligevel fået strikket en 10-11 cm. Noget andet, jeg har brug for her, fordi at jeg tager ud på hver tiende omgang, det er sådan en tællert her. Og den her, det er en digital tællert. Og jeg har strikket 5 omgange. Hver gang jeg har strikket en omgang, så klikker jeg her. Og når jeg nu når til den 9. omgang, jeg skal til at strikke den 10., så laver jeg mine udtagninger. Og når jeg har lavet mine udtagninger, så nulstiller jeg den lige her. Det er en digital, men man kunne også bruge sådan en fisk her. Og så vil fisken, den vil være min omgangsmarkør. Nu har jeg ikke en tællefisk med 10 ringe i. Men det jeg vil gøre, og de får jo både til tynde pinde og til tykke pinde. Dem her, dem har jeg fået af en rigtig sød strikker. Jeg kan bare ikke huske hvem. Men det er en, der har været super sød og sendte den til mig som pakke for nogle år siden. Og i lang tid, der lå de sammen med kortet, som jeg fik sammen med. Men det har jeg på et eller andet tidspunkt fået smidt væk, så nu kan jeg ikke huske, hvem de er fra længere. Men hvis det er dig, der har sendt dem til mig, der sidder og ser med nu, så skriv det lige, fordi så får jeg lige skrevet kommentaren. Fordi de er nemlig fine, og jeg ved nemlig, at du laver sådan, så man kan sælge. Så lad os bare sige her, så hver gang jeg når til en omgang, vi starter her nede ved smykket, og så flytter vi den simpelthen bare sådan et hul her, hver gang man har strikket en omgang. Så nu kan jeg se, når jeg strikker 1-2 omgange, så har strikket 3 omgange, og så har strikket 4 omgange og 5 omgange og så videre, indtil man har fået flyttet den gennem alle hullerne. Og der skal man jo så selvfølgelig, hvis man skal have noget på hver 10. omgang, skal man selvfølgelig have en med 10 huller i, eller 10 øjne. Hvad kalder man dem? Det hedder vist yskner. Ja, jeg ved det faktisk ikke, hvad de hedder. Det kan du da også skrive herunder, hvis du ved, hvad de hedder. Men de her, de er ret geniale også. Dem bruger jeg tit, hvis jeg har et mønster, jeg strikker efter. Fordi der kan jeg også se præcis, hvad de er. Min tælledims her, den foretrækker jeg her på tommelfingeren, mens jeg strikker. Fordi nu skal I bare se. Så sidder den her på tommelfingeren, og så strikker jeg derudad. Hvis den nu sad på pegefingeren. Så synes jeg nummer et, både at den er lidt tung, men hvis jeg, og så synes jeg også godt tit, man kan komme i kombolage med garn og pinde og alt muligt. Så jeg foretrækker at have den her på tommelfingeren. Der sidder den på ingen måde i vejen. Og jeg foretrækker at have den på venstre tommelfinger, og så tryk med den højre hånd. Så det var lige et tip til brug af maskemarkør. Se, nu strikker jeg jo forbi. Det kunne jeg måske lige vise. Nu er jeg nået til min sidemarkør. Den markerer siden, altså min sidesøm. Så flytter jeg den bare fra den ene til den anden pind. Og når der står en opskrift, at du skal sætte en markør i sidesømmen eller som omgangsstart, så menes der altså heroppe på pinden. Den, der sidder nede i striktøjet her, det er en, man måler efter, hvor langt man har strikket.
Det er rigtig godt at vide. Vi er nogle stykker i en gruppe, der har snakket om sjove ting, vi havde set med maskemarkører. Og det er over på Instagram-gruppen, der hedder Strikketricks. Det er et sted, hvor jeg er med, hvor vi viser en masse tips og tricks. Der snakkede vi lige netop om det der med, hvad vi har set af brug af markører. At nogen de forstår den lige med det samme, at man sætter markøren op på pinden, og andre sætter den ned i striktøjet, og så bliver de ved med, for eksempel hvis man nu skulle tage ud ned i den maske, hvor markøren sad, altså det kunne for eksempel være hernede, så blev man ved med at gå ned og tage ud i den her maske. Og det er jo for eksempel, når man strikker en ragland op fra ned, ikke det, der er meningen. Så det var lige lidt tips og tricks, og det med ragland og sådan noget, det kan du komme til at se rigtig meget mere om over på Strikketricks Instagram-profilen. Og derover der handler det i denne her uge om montering, så det kunne være en god idé at smutte forbi, hvis man gerne vil se lidt montering. Tak fordi du så med. Glem ikke at give en tommel op. Skriv en kommentar hernede under, hvad du ønsker at se af videoer her på Instagram Strikketv fra mig i fremtiden. I næste uge, der tager jeg på Strikkehøjskole på Bornholm, og der regner jeg med at filme lidt fra, som jeg også vil dele her i Instagram Strikketv. Rigtig, rigtig god sommer derude. Vi strikkes ved. Hvis du var helt vild med den digitale omgangsmarkør, så kan du følge linket herunder. Det er et affiliate reklamelink. Det betyder, at jeg tjener en lille bitte smule penge, hvis du handler via det her link. Og på den måde, der er du med til at støtte mit arbejde med at lave gratis undervisningsvideoer, både her på Instagram, på Facebook. Så tusind tak for din støtte. Den betyder rigtig meget for mig.